Udvikle dig, dygtiggør dig. Vær en succes i den virksomhed, du er i. Det kommer 100 gange tilbage til dig. Det giver nogle nye kompetencer, og man vokser ved at tage sådan en uddannelse. Jeg synes gør, at man føler sig lige 10 cm højere en gang imellem. Vi skal hele tiden fremtidssikre vores virksomhed, fordi verden accelererer utrolig hurtigt lige nu. Det er jo en kæmpe stor mulighed, både for virksomheden, men jo også for, at vi kan fastholde vores medarbejdere i vores branche. Jeg har taget en akademiuddannelse. Jeg blev rekrutteret, fordi jeg havde uddannelser bag mig. Det har givet mig en ro og en selvsikkerhed på, at jeg nok skal lykkes. Jeg er i gang med at tage en innovationsuddannelse, fordi jeg synes, udvikling er super spændende. Jeg er blevet mere selvsikker på mig selv, at jeg faktisk godt kan. I og med, at de er her rigtig mange år, så er det også vigtigt, at vi hele tiden forstår og får dem videreuddannet, alle medarbejderne. Og der er det jo her, at kompetencefonden er rigtig god at have med ind over. Jeg synes jo, det er rigtig fedt, at jeg har den her mulighed i min overenskomst, at jeg kan tage en videreuddannelse. Man har fået nogle værktøjer til at håndtere nogle problematikker og kunne gøre sine medspillere bedre. I og med, at vi betaler til kompetencefonden, som ligger i aftalen mellem Dansk Industri og HK, er vi som købmand interesseret i selvfølgelig at få nogle af de penge tilbage til at løfte kompetence for vores medarbejdere og lave nogle uddannelsesplaner for. Jeg ved, at jeg er en rigtig god sælger. I og med, at jeg har taget den her uddannelse, så ved jeg, at jeg er blevet en endnu bedre sælger. Ja, nu har jeg ikke lyst til at forlade stedet.